Her er et eksempel på en collage lavet i appen PicCollage. Det lavede en dreng, der skulle til at starte i 0. klasse. Og han lavede det efter, at han i syværkstedet havde syet de to fingerdutter her. Eller det vil sige, at det er faktisk kun én. Fordi på den ene side var den grøn, og på den anden side, når man vendte den om, så var den rød og havde ansigt på begge sider. Og det var en ret sjov idé, han havde fået, at der skulle være ansigt på begge sider. Men dem kunne man altså samle et enkelt billede her. Så det vil sige, at han havde taget et billede af den, vendt den om og taget et billede igen, og så har han altså skåret delene ud og fået dem sat sammen på det samme billede. Han ville have noget græs på sit billede, og det lavede han ved at tage et billede af noget filt, som han også skar ud, og et vindue herinde i baggrunden. Så tog han bare et billede af vinduet i syværkstedet. Så tog han et billede af nogle filtstumper derude og skar det ud med fingeren igen til skyer. Og den gule heroppe, den hentede han inde i syværkstedet, var der en pige, der havde sådan en meget gul trøje på, og der var han henne og spørge, om han måtte få lov at tage et billede af hendes trøje. Og så satte han altså delene sammen her. Delene, de kan stadigvæk flyttes rundt, og der kan arbejdes videre på det her. Og man kunne faktisk sætte nye ting ind. Hvis man går herned og trykker på plusset, så kan man vælge mellem at bruge kamera, tage fra fotorullen, hente billeder fra nettet, sætte tekst på, eller sætte stickers ind på, som er sådan nogle clip-art-billeder. Og det er altså det, han har gjort, hver gang han ville sætte en ny del på, så gik han ind og sagde use camera, og så tog han et billede af det materiale, han skulle bruge, altså måske sådan et stykke græs her, og skar det ud og satte det ind. Her kan vi se en anden af de funktioner, der er i programmet, at man laver sådan et skelet her, hvor man kan sætte mange billeder ind sammen med. Det er jo rigtig smart til at få dokumenteret for eksempel, hvad der er blevet lavet i et værksted i løbet af en dag. Og her var der altså et udvalg af de fingertutter, som børnene de sad og lavede sammen med mig. Her der har jeg lavet en dokumentation af, hvordan de arbejdede med at lave sådan en collage her. Og man kan se her, at delene det er lavet ud af. Der er fingertutten deroppe. Så er der en gynge. Der er nogle skyer. Og en ægte sol. Og det gik børnene ret meget op i, det der, at det var altså en ægte sol, de havde brugt. Og den færdige collage, den ligger her. Det er drengen fra før, der hjalp sin ven med at lave en collage. Og de var selvkørende nærmest lige med det samme. Og de spurgte simpelthen hinanden, jamen, hvad kan du tænke dig, hvor skal den hen, din fingertut? Jamen, den skulle gynge. Jamen, så løb de ud på legepladsen og tog et billede af en gynge. Og der skulle være en sky. Nå, jamen, så havde de set i øjnene, at man behøvede jo ikke tage et billede af noget filt og skære det ud til en sky. Man kunne tage et billede af en rigtig sky og en rigtig sol at sætte ind i. Så de er lynhurtigt selv i gang med også at udvikle på, hvad man kunne bruge programmet til. Nogle af de andre collager, der blev lavet den dag, det var en pige her, der har installeret sin fingertut op i en vindueskarm. Her en anden pige, der har taget et billede af sin veninde og lavet en collage ud af det. Her en pige, der samlede tre fingertutter og fik placeret dem i den lænestol, der stod inde i syværkstedet. Og her en, der tog flere af de produkter, hun havde lavet samme dag og lavet en collage ud af dem. Og her også en, der fik skabt et samlet billede. Og her også mange børns produkter, og der er blevet lavet skyer ud af noget fiberfyldt sandsynligvis. Og her er et eksempel på også sådan en genstand, der kunne være lavet i et syværksted, som man kunne bruge til at være noget. Skabe en historie om, hvad er det egentlig for en figur, hvor kunne det være sjovt at putte den hen. Og her også med noget tekst, så det begynder at ligne en side i en billedbog. Og sådan en side, sådan en færdig collage som den her, kan man jo sende til print. Men man kunne faktisk også importere den ind i en bog-app, og på den måde lave en billedbog med, lad os nu sige, alle de ting, som børnene havde lavet, dem kunne man bruge og sætte ind som sider i en billedbog, hvor de figurer, de havde lavet, gik på opdagelse. For nu bare at bruge syværkstedet som eksempel igen. Her er et eksempel på sådan en mere plancheagtig form for collage, hvor der både er sat billeder ind, firkantede billeder ind, men også er skåret dele ud og puttet tekst ind. Og det samme her er også en kombination af at bruge nogle af rammerne og udskårne dele osv.